der blinker, skal du trykke på. Okay. Og vi skifter. Så er det jo lige jeres tur næste gang. F. Og så er det Nords tur næste gang. Og okay. Så er det min, og så er det jo lige G. G. Og så er det ja. Mors. Så er det mors tur. Mm. Så er det... Tag I. I. Ja, og så er det min. Mm. Eller så er det Olivia. Ja, det er Olivia. Så er det Olivia, ja. J. Nej. Skal jeg trykke der på L? Ja. Hat. En hat.